For ganske nylig åbnede Københavns længe ventede metro, og i den arkitektoniske udformning er der lagt stor vægt på det æstetiske. Men for en mindre gruppe mennesker er det visuelle ganske uden betydning. Vi har fulgt blændekonsulent Jan Dimer på hans første tur i metroen, og i den anledning bedt ham kommentere det færdige resultat. Jeg havde jo forventet, at da jeg kom hertil med en bus, at jeg bare kunne følge en linje over til at finde en elevator eller en trappe. Men jeg blev meget hurtigt klar over, at jeg var tvunget til at bede om sen hjælp for at kunne overhovedet finde hen til, hvor jeg skulle ned til metroen. Da jeg fandt selve elevatoren, så havde jeg et problem, fordi det åbenbart virkede meget stålagtigt, og jeg kunne faktisk have meget svært ved at finde knappen, fordi den var ligesom buet lidt indad. Knapperne, de er fint afmærket med punktskrift, og det er også godt for dem, der kan det, men der er meget få blinde eller stærkt svagsynede, der overhovedet kan læse punktskrift. På metroens hjemmeside står der, at filosofien bag udformningen er, at handicappede så vidt muligt skal kunne benytte metroen uden hjælp. Der er ingen stemme, der siger, hvilken etage man er på. Det vil sige, at man hele tiden er tvunget til at have hjælp af seende personer for at finde ud af, om man står det rigtige sted. Højtalerinformationen, i hvert fald her på stationen, hvor vi står lige nu, Kongens Nytorv, den er ganske ringe. Jeg aner overhovedet ikke, hvilket tog der kommer. Jeg er tvunget til hele tiden at bede om seendes hjælp til at finde ud af, om det tog der kommer ind, kører til den station, som jeg skal mod. Der er højtalerinformation i toget, men hvis der er noget støj i toget, så er den meget svær at høre. Var du bange, da du kørte for ikke at komme af ved den rigtige station? Det er man jo altid, fordi man har hørt så meget om, at togene starter meget hurtigt igen. Men efter at have kørt i det, så må jeg nok sige, at så er jeg ikke nervøs for at bruge det længere. Gode offentlige transportmuligheder for synshandicappede er en stærk nødvendighed for, at man overhovedet kan komme rundt. Det er allerrarest at kunne klare sig på egen hånd, fordi de små sejre, man får i løbet af dagen med det gør, at man stadigvæk kan klare sig, og man også tror på, at der er nogle ting, man kan. Det er meget vigtigt, at man får nogle små sejre i hverdagen. Det er det også for folk, der kan se, at man ligesom får lyst til at gøre nogle andre ting, så man simpelthen overskrider nogle grænser, som man ikke har troet, man kunne. For synshandicappede er det desværre ikke med de nuværende faciliteter muligt at benytte metroen uden hjælp.